Stik imod regeringen og transportminister Hans Christian Schmidts klare mål om at få flere til at køre med de offentlige transportmidler, er prisen for at hoppe på de lokale busser, tog eller på metroen kun gået én vej, og det er op, skriver ekstrabladet.dk. Billetter og klippekort er steget langt mere end priserne på dagligvarer. Siden 1980 er prisen på et 3-zoners klippekort i hovedstadsområdet steget 500%. Fra 30 kroner i 1980 til 180 kroner i 2011. Hvis benzinpriserne havde fulgt samme udvikling, havde en liter i dag kostet 28 kroner og 56 øre. Trafikforsker på DTU Transport, Alex Landex, udtaler til Ekstrabladet.dk: Transport er på mange måder dyr i Danmark. Hvis man ikke er fast pendler og har et månedskort, er vi blandt de dyreste i Europa. Det lød ellers rigtig godt, da daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen i 2004 bebudede, at nu skulle det være slut med store prisstigninger. Først i 2007 fik man lavet et taksloft, der skulle bremse prisernes himmelflugt, men det har reelt kun hjulpet pendlerne. Siden loftet kom, er en 2-zoners billet i hovedstadsområdet steget med godt 27%. Samtidig nåede busselskaberne at skrue priserne op, før loven om taksloft trådte i kraft. Loftet giver nemlig bare trafikselskaberne, der står for den lokale bus- og togdrift, en maksimumgrænse for, hvor meget priserne må stige hvert år. En billet fra Herfølge til Køge koster i dag 24 kroner, og skal man fra Køge til København, koster en enkelt billet hele 108 kroner. Køber man også en billet, når man skal hjem igen, er man oppe på hele 216 kroner for en tur til København. For blot 13 kroner ekstra kan man flyve til Aalborg med Norwegian Air.